Hej og velkommen her til min kanal. I dag er jeg i Ikast, skæld høje og cykle lidt. Så det må vi se, hvordan det går. Vejret det er perfekt, så jeg prøver at filme lidt. Jeg har lige kørt et par omgange herude, så den er fin. Lidt mudret, men det går. Jamen, så er jeg færdig for i dag. Det har været rigtig fedt herude. Så jeg håber, at I kan lide det, jeg har lavet i dag. Og jeg håber, I vil følge min kanal ved at klikke her. Og I kan se en gammel video herude fra, hvis I klikker herop. Så det håber jeg, at I vil. Vi ses.